τώρα βέλ, αλφιάς. Flot, flot vægtfordeling på pokerface. Lige forhjulet løfter den lille anelse. Det er en side lidt mere end det andet. Så bare det der. Den er simpelthen sprunget. Det kan også være, at den har fået backfire og lige blokerer de to rotorer i kompressoren, og derfor at remmen den springer, og det er altså en temmelig kraftig rem, man siger. Og så der det er godt med. Ja, han var den rundt. Ikke så bredt at være i tvivl. Først til. Lægger gassen ved Faktisk en rigtig, rigtig fin start, og godt med fart på. Motor med slagvolumen på 7 liter. Og det er sådan en lille ekstra regel, der kom på et tidspunkt, fordi at det går, man er blevet enige om, at det går ud på det samme. Styrkemæssigt er det det samme, men der er nogle motorer, der bedre egner sig til, hvor der er mere plads til slagvolumen i forhold til opdrejning og hvad man lige er til.
skal da... Come back. Træklængde. Godt og vel. Fint lightning. Sidste faktor i pull-offen. Bedst længde af 81,5. Åh, for den da.
Jeg skal i hvert fald lov for... Masse omdrejninger lige. Men først hører vi. På det seneste. Ah, det lyder nu altså. Begynder at gå så stærkt. Så skal vi, har vi strappet kæde op og klar til afgang. Ja, den kommer til at gå bedre og bedre. Og sådan skal det gøres, mine damer og herrer. Fuld pull! Ja, det er ellers godt. Og så er der fuld pull.
Sådan skal det gøres, mine damer og herrer. Hold i hæk, og så var han væk. Rul pul til Black Tower! Bortset. Pull, pull! Nej, han kan ikke holde trykket. Og det fik jeg nok lige sagt.